Ej, vi hedder Hansen og Rikke, og vi vil gerne fortælle lidt om det økonomiske kredsløb. Det økonomiske kredsløb består af 5 aktører: staten, husholdningen, virksomhederne, bankerne og udlandet. For at vi som husholdning kan få nogle velfærdsydelser som gratis skolegang, sygehusene, kontanthjælp, hjemmehjælpere med mere, er vi nødt til at betale nogle penge til staten, som hedder skat. Staten hjælper også bankerne med deres penge og giver dem tilskud, så de kan rende rundt, og samtidig låner bankerne penge ud til staten, hvis de for eksempel vil have bedre folkeskole. Hvis man vil starte en ny virksomhed, låner man penge af banken til at kunne få alle tingene købt. Når så virksomheden kører som en velsmurt maskine, begynder virksomheden at få overskud. Og det de får i overskud, kan banken så låne ud til nogle andre, som måske står og skal starte en ny virksomhed. Når vi for eksempel starter en ny virksomhed, har vi brug for nogle ressourcer. Da vi ikke producerer ret meget i Danmark, har vi brug for import, så vi kan få computer, mobiler, biler osv. Og det samme den anden vej. Vi producerer rigtig meget svinekød, som vi så eksporterer til udlandet. Det samme hjemme i hjemmene, når vi sidder på nettet og kigger på f.eks. tøj. Så finder vi noget, der er billigt på en hjemmeside i udlandet, og så bestiller vi varen hjem den vej. Og så på den måde forbruger vi så også i udlandet, og omvendt får vi ressourcer ind i landet. Når vi går på arbejde, tjener vi nogle penge. Halvdelen af det går til skat, resten går i bankerne. Så når vi har penge i banken, så får vi renter, og når vi så låner penge i banken, så betaler vi renter. For at vi kan få økonomien til at hænge sammen, skal vi have løn. Og så er vi nødt til at gå på arbejde ved virksomhederne. Og når vi så har tjent pengene, så går vi ud og bruger dem igen i en anden virksomhed. Når der startes en ny virksomhed, giver staten et tilskud til det, så du kan komme i gang. Og når virksomheden har fået produceret noget og tjent penge på det, så begynder de at betale skat som alle andre. Og på den måde får staten sine penge tilbage betalt.